Fordi han halter og han vand. Edvard Grieg. Ja. Han var nemlig meget interesseret i norsk folkemusik. Han rejste op i bjergene i Norge for at finde kilder til store dele af sin musik. Og han var en dag ude sammen med en nederlandsk og en tysk antropolog. Og så hører de en pige, der står og synger til sine køer. Hun hedder Jandine og blev kilden til de allerfleste af hans melodier. Og her var sangen, som hun sang dengang.
Thank you.